Så i dagens anledning, der synes jeg, at det at samarbejde med industrien kunne være meget spændende at vide fra et industrielt perspektiv. Det vil sige, møde nogle postdocs eller forskere fra Novo Nordisk, der fortæller lidt om, hvorfor det er vigtigt at samarbejde. Og så måske bruge det på et universitet, hvor vi er. Så jeg tror, hvis man sidder på universitetet, hvor det er akademisk, så tror jeg, det er enormt vigtigt, når man får en idé at finde ud af, hvad siger industrien til det? Hvad har de? Er de meget interesserede i den idé, du har? Så kan man måske lave et samarbejde med dem, og måske få den her idé ind til et produkt, som bliver anvendt. For jeg tror, at alt det, man laver på universitetet, især grundforskning, er, hvor man opfinder nogle nye ting og finder nye mekanismer. Jeg tror, at det er meget vigtigt, at alle forskere lige tænker over, er det noget, man kan gå videre med i form af en innovativ idé, hvor man kan gå videre til et produkt og måske anvende det i firmaregi. Så jeg tror, at der lige nu er der rigtig mange, der gerne vil starte et eller andet firma op, fordi universitetets fokus er også rykket lidt mere over på innovationen. Så jeg tror, at det at forstå, hvordan man planlægger samarbejde, det er enormt vigtigt.